I har alle sammen fulgt rigtig meget med i mit og Natashas liv og Olaf og Hachis liv. Og derfor synes vi også, at I fortjener lidt at høre, hvad der ligesom er sket her. Hvad er det? Den seneste måned eller sådan noget? Der er cirka 3 uger eller sådan noget. Ja, det er 3 uger siden eller sådan noget efterhånden, men en måned siden vi fandt ud af det i hvert fald. Vi tog til hundetræning. Valpetræning. Sådan blandet hold. Og ham hundetræneren, han havde selv haft en corgi. Og så kiggede han på Hachi, da jeg var alene afsted. Og han syntes, at hans bagben så lidt anderledes ud end normal corgi. Og så blev jeg jo mega nervøs. Og så sagde han så til mig, om vi ikke lige havde 5 minutter efter, hvor han lige kunne få lov til at kigge nærmere på ham. Og det fik han så lov til. Og så sagde han, at han synes ikke, det så godt ud, for han havde haft en corgi for 2 år siden, der havde nogenlunde det samme, men den var så bare 8 år gammel. Ja. Så vi valgte at tage ham til dyrlægen og få et tjek. Det var så dig, der var afsted. Ja. Ja. Jeg var afsted, og de sagde, at det så ikke så godt ud. De kunne godt mærke, at der var ikke forskel på musklerne i bagbenene, men der var i hvert fald noget med knoglerne, og i det højre bagben, der sad de sådan en lille smule forkert. Du fik da at vide, at det var ikke så slemt, der er til det tjek der. Jeg fik at vide, at det ikke var så slemt, men de ville gerne have nogle røntgenbilleder af Hachi, og det aftalte vi så ugen efter. Eller ikke ugen Nej, efter, det var nogle dage efter, faktisk. 2-3 dage efter, eller sådan noget der. Der skulle lige gå en weekend. Så mandagen efter. Det var jo mig, der tog afsted der. Det var dig, der tog afsted der. Ja. Og hvad fik du at vide der? Altså, det var jo sådan, at jeg tog ham derover om morgenen, 8-9 stykker, og så var han der i nogle timer. Og så hentede jeg ham eftermiddagagtigt, eller han var der ret lang tid, fordi det tog noget tid med de røntgenbilleder. Og så kommer jeg jo ligesom op med ham dyrlægen, og jeg kunne jo godt se på ham, at han var ikke så glad. Og så sagde han som det første, det ser ikke så godt ud, Natasha, det er jeg ked af. Og så begyndte han lidt at forklare i detaljer, at det Hachi han har, det er noget, der hedder hoftedysplasi. Og det er ikke så godt ved hunden, uanset racen. Desværre er det sådan med corgier, at de har meget høj sandsynlighed for at få det. Ikke højt, højere end normal hund. Ej, det er jo ikke fordi, altså det er jo meget sjældent det her. 55% af alle corgier får det, men ikke en... Ikke den alder. Nej. Han er jo ikke engang et år. Det ligesom er, det er, at hans led, de fungerer ikke optimalt. Jeg ved ikke, om jeg skal forklare det, men normalt så vil led jo ligesom gøre sådan her. Altså ligesom bøje med hinanden, og Hachis led i bagbenet, de gør sådan, de rokerer rundt, som gør, at han slider sig selv ret meget, og det gør så, at han meget hurtigt kommer til at danne gigt, og det er jo ikke godt for en hund. Nej. Normalt så gigt, det er jo ikke normalt, men det sker jo typisk op i en alder. Mm. Måske en alder af 8-10 år eller sådan noget. Og Hachi, han var 9 måneder, og så havde han fået hoftedysplasi. Det har han jo sikkert blevet født med jo. Ja, det er noget, han er blevet født med, og så er det noget, der udvikler sig til gigt inden for en meget kort periode. Så det vi prøver at sige, det er, at vi ikke har Hachi mere. Han er ikke blevet aflivet, han er stadig i live. Vi har bare ikke Hachi mere, fordi der er noget købelov, som gør ind og siger, at hvis det er inden for 2 år, at der er noget medfødt sygdom med hunden, så har avler, eller dem vi har købt Hachi af, lov til at få ham tilbage og bestemme, hvad der ligesom skal ske med Hachi. Så avlerne har fået Hachi tilbage, vi har fået penge retur, men det er bare ikke rigtig lige det, man har lyst til. Så... Ja, det er jo ikke, altså det er jo ikke bare os, der elsker Hachi. Altså vi ved jo også, der er mange af jer, der holder utrolig meget af ham, og det er jo det, der er så mega hårdt, det er jo, at det er jo ikke kun os, der går ud over, det er jo også rigtig mange af jer, fordi I holder af at kigge på ham, I holder af at kigge på billeder af ham, og så det er utrolig hårdt for os at skulle sidde og lave det her, fordi at vi ved, at der er mange af jer, der sikkert kommer til at blive rigtig ked af det. Ja. Ja, han var også med til meetups, og han var med til markedet. Der var så mange, der spurgte om ham hver gang, altså hvad skal man lige sige? Det er rigtig hårdt, for han er også en stor del af vores liv, og det er han stadigvæk, fordi der ligger stadigvæk ting rundt i huset, og det er jo utrolig svært at... Ja, hver gang man kommer ind i kamerarullen, så kommer der altid den der se tilbage på minder for et halvt år siden, og så er der jo bare Hachi som valp og sådan noget. Og vi har ikke rigtig taget sammen til at fjerne hans legetøj, og hans kødben ligger stadig rundt omkring, og hans hunde går ud i gangen og sådan noget. Det føles bare som om, at man fjerner noget fra ens liv, og det er jo ikke behageligt. Altså, hans halsbund ligger på bordet, altså... Ja. Vi har ikke rigtig taget sammen til at fjerne noget. Jamen, det bliver der. det er bønt til bordet nu. Det har i hvert fald været rigtig hårdt. Vi har lige skulle samle os i 3 ugers tid nu. Jeg tror aldrig, man samler sig til sådan noget her. Men man føler også sådan lidt, at man bliver nødt til det, fordi at dine fans og dine seere er jo en del af vores liv, så man føler også lidt, at man har behov for at sige det til dem, fordi man kan jo ikke bare, altså, jeg har ikke lyst til at gå og lyve om, hvordan det er. Og hvis der var nogen, der havde spurgt mig, så havde jeg også svaret ærligt, men jeg føler bare, at det er meget nemmere at sidde og sige i en video, så alle forstår det. Det er noget, vi føler, at I har brug for at få at vide, i hvert fald. Det er noget, I har fortjent også at høre.
fordi at der var mange, altså selv til det meetup, jeg lige har haft, der var der jo, altså der, vi har jo stadigvæk Olaf Hatti merch og sådan noget, altså det er jo helt mærkeligt, at han bare ikke er hos os mere, og han, ja. Problemet var bare, at det gik så stærkt, altså. Der gik under en uge, før vi fik at vide, at der måske var noget til, at Hatti ikke længere var i vores hus. Ja. Jeg tror, det var 6 dage eller sådan noget. Og lige pludselig, det var, ja. Det var dagen før, at han blev hentet, at vi fik at vide, at opdrætterne ville hente ham, så lige pludselig gik det bare rigtig stærkt. Vi fik en sms kl. 23 aften, før han blev hentet, at vi kommer i morgen, har papirerne klar. Ja. Altså, det var så mærkeligt. Det gik bare så stærkt. Og efterfølgende har der bare været meget tomt, jo. Altså. Det er det mærkeligste af det. Der er så mega tomt, når man står op om morgenen. Der er ikke sådan, der er ingenting. Jo, der er Olaf, men han er jo den mest rolige kat, man finder. Ah, okay, han er blevet opdraget lidt der. Jeg har til. Olaf, han er bare gået under og tænkt sådan, ham der, sådan skal jeg ikke være. Men der er tomt. Der er virkelig tomt. Men altså, vi har stadigvæk Olaf Hatimus, at jeg tror bare, vi lader det være. Altså, jeg ved det ikke. Det er også lidt fejl bare at slette det. Der er virkelig mange, altså også til meetups og sådan noget, der er sindssygt mange af jer, som elsker Olaf Hatimus. Og det gør vi jo også selv. Vi har jo selv udarbejdet det. Det var et fælles projekt, og det var fedt at lave. Det er bare ikke sjovt, det her. Nej, det er det ikke. Jeg kan også huske til meetupet, der var nogen af jer, der sidder derude. I sidder nok og ser den her video, fordi I har købt noget merchandise med Olaf Hatti. Men I kom op til meetupet, og så havde I Olaf Hatti t-shirts og hoodies, og I ville have autograf på trøjerne. Og så spurgte I, hvad laver Hatti og Olaf lige nu? Jeg ved ikke, om jeg skal sige det. Burde jeg sige det? Da jeg holdt meetuppet, der var det rigtig svært at holde det, fordi det var den dag, hvor Hatti skulle hente. Så det vil sige, dagen før meetuppet havde jeg fået sms'en kl. 23 om aftenen med, at de ville komme og hente Hatti kl. 17 dagen efter. Og meetuppet, det var fra 12 til 16, så det vil sige, lige så snart meetuppet sluttede, jeg tror aldrig, jeg havde været så hurtigt ude i min bil og bare skyndte mig hjem, fordi jeg havde kun en time tilbage med Hatti. Jeg tror, det var det hårdeste meetup, jeg nogensinde har holdt. Og samtidig så var der nogen, der kom over og ville have autografer på Olaf Hatti t-shirt og hoodie, og de spurgte, hvad Hatti og Olaf lavede. Jeg blev nødt til bare at sige, at de var derhjemme og havde det godt. Men jeg vidste jo godt, Hatti, han skulle hentes et par timer efter. Det var ikke sjovt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er følelsen af, at man føler, at man kunne have undgået det her, for hvis vi havde vidst, at Hatti, han måske var blevet født ved det her, så havde vi aldrig nogensinde fået ham. Så hvis jeg sidder nu, jeg ved det ikke engang, altså lidt over et halvt år efter vi får Hatti, så ja. Føler vi jo lidt af det, at vi måske ikke havde skulle gå det her igennem, fordi det er jo pisse hårdt, og vi havde måske forventet, at vi havde haft ham måske 10 år, og nu sidder vi lidt over et halvt år efter og har mistet vores egen hund, og han er stadigvæk en valp. Det er jo det, der. Uden vi kunne have gjort noget, det er det værste af det. Altså, det er ikke, fordi, altså, hvis det nu var os, der havde gjort noget, så kunne man have lagt skylden på sig selv. Men det er bare, det er noget, han er født med. Ikke noget, vi har gjort forkert. Der er bare ingen, man kan give skylden. Nej, fordi jeg blev jo ved med at sige til dyrlægen, var der noget, jeg kunne gøre det anderledes? Og dyrlægen sagde jo sådan, nej, fordi han er højst sandsynligt født med det, så I kunne ikke have gjort noget. Altså, det eneste, I bare kan gøre, det er bare at gøre det, I altid har gjort, og det er bare hårdt. Vi følte i hvert fald bare, at I skulle vide det, hvad der ligesom er sket. Det er okay at være ked af det. For det er vi også selv. Vi er rigtig, rigtig ked af det. Jeg har haft en rigtig svær periode. Du har haft en rigtig svær periode. Man prøver lidt at skjule, men det er bare mega svært. Altså, yeah. det er noget, der nok kommer til at sidde i en resten af ens liv. Altså, det anden gang, jeg prøver det her med at stå ved dyrlægen og få at vide, at det er dårlige nyheder. Jeg har prøvet det med min hest, og jeg skulle have aflyst DM og sådan nogle ting, så det går bare aldrig nogensinde væk, den der. Det var også min ven, Hatti. Hatti var også min ven. Nej, jeg har kamera skrevet. Jeg vil ikke, jeg græder og kigge på mig. Ja, Olaf har jo også mistet den. Men. Ja, det er lidt som om, at han faktisk er mere irriterende, efter vi kommer af med ham, som om, at han har brug for opmærksomhed fra os nu. Det er pisse irriterende. Yeah. Det er lidt som om, han er blevet opdraget som en hund. Altså, lidt, han er faktisk mere hundeagtig, end han er kat. Det, der er lidt sjovt ved ham, det er, at Hatti har givet ham den der hunde-corgi-personlighed. Ja, du er blevet lidt en hund. Ja, lidt en corgi. Yeah. Men jeg tror også, det er vigtigt at sige, at det er okay at være ked af det. Jer, der kigger med, det er fuldstændig okay at være ked af det. Ja. Hvis man har brug for det, så skriv i kommentarfeltet, så vil jeg svare på så mange af jeres kommentarer som muligt, som jeg overhovedet kan. Jeg vil jo også kigge igennem. Altså. Ja, så tror jeg bare, både Natasha og jeg, men måske også jer, der har fulgt rigtig meget med, at man ligesom har brug for, at man ligesom også står sammen. Og bare, altså hvis man har brug for at skrive, så skriv ned i kommentarfeltet. Hvis jeg har brug for at snakke med jeres forældre, så snak med jeres forældre. Hvis jeg har brug for at snakke med nogen andre om det, så gør det, fordi det vil altid hjælpe at snakke om tingene. Mm. Og ikke gå med sine følelser indvendigt og holde dem skjult. Jeg ved ikke helt, hvordan den her video den skal slutte. Jeg synes næsten, at Hatti fortjener næsten, at man tager sådan en tilbagekig på alt med Hatti. Det redigerer jeg ind. Der kommer en masse med Hatti. Det kommer i slutningen af den her video. Det kan I nyde i hvert fald. Der har været rigtig mange gode minder med ham. Mange. Ja, på så kort tid. Altså, det føles som om, at man har haft ham i længere tid. Det føles som om, at vi har oplevet så mange tider. Han var jo også med til juleaften, og han var med til nytårsaften, og han har været med til... Med meetup på markedet, og med på gig derop ved din familie. Han har været med til så mange ting, og der er så mange, der har mødt ham, og altså...
der er så mange, der holder af ham, og det er jo det, det, er jo det der gør så ondt på os. Det er, jo, det er jo ikke kun os, der elsker ham, det er jo alle. Selv Olaf. Ja. Ej, nogle gange ikke. Nogle gange ikke. Det er i hvert fald mega hårdt. Det er også fuldt forståeligt, hvis I også synes, det er mega hårdt. Der er ikke en hachi, der står og gør af en. Men der er ikke nogen, der er ikke nogen, man skal sige nej, nej til. Når vi optog dengang op, på op i huset på Nordfyn, det var nogle gange svært. Ja. Men man savner det også bare nu. Lige når man har brug for en pause, lige til at tænke, hvad man vil gerne sige i videoen, så har man lige brug for en hachi, der lige gør, så man lige kan... Der er bare helt stille. Det er bare ubehageligt, altså. Jo, måske lige så jeg kan redde mig selv, inden spørgsmålet kommer en milliard gange i kommentarfeltet, om vi skal have en ny hund. Altså, jeg ved, der er nogen, der kommer til at spørge. Ja. Yeah. Og det skal vi ikke. Ikke lige nu. Vi har brug for at bearbejde det her. Vi har brug for at komme videre. Altså, det er jo lidt sådan en... Det er lidt et skrækscenarie, tror jeg, det her. Det skræmmer en rigtig meget væk i kokkeverdenen, for det var jo min yndlingshund, og nu føler man bare, det helt umuligt. Altså, det... Jeg ved det ikke. Der skal i hvert fald... Der kommer til at gå noget tid, inden jeg overvejer at få en hund igen, for jeg skal ikke gå det her igennem igen. Jeg har for mange ting i livet. Altså, det... Yeah. Ja, det bliver for meget. Vi har Olaf, der er nok i ham. Han er lidt, han er lidt en corgi, altså. Han hygger sig. Ja. Yeah. Men I kan glæde jer til en masse gode minder med Hardship. De kommer i hvert fald nu her, og så vil vi sige tak, fordi I har lyttet med helt hertil, hvis I har det. Og ja, skriv i kommentarfeltet, hvis I har brug for det. Nyd Hachi, ligesom vi har nydt ham. Står vi mig til søvn? Ja, vi skal tage en lige og have en sele til lille Hachi. Hej Hachi. Og et halsbånd. Ja, et halsbånd. Nej, han er lidt dygtig. Han har valgt sit halsbånd. Han har valgt. Hej Hachi. Hej Hachi. Du kan altså ikke, jeg kommer i aften. Du kommer i aften. Jeg var ikke så glad for det. Oh, hvad siger du for Hachi? Skal du også i bad, Hachi? Nej, du er også i bad. Du har grisen, hva'? Skal du i bad, hva'? Nej, han er faktisk bange for den der gris. Prøv at se. Prøv at se hans øre. Man kan bare se, at han er bange for den. Han er bare mega bange for den. Oh, du er bare ligeglad. Hej Hachi. Er du også glad? Jeg vil så være med. Hej. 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 Hej.